så er den også ZX10 og det er på Lusailbanen det her. Vi tager en tur ned på den arabiske halvø, det her det er Doha. Og jeg skal ud og lege med den her ZX10, fordi det her det er nok noget af det mest vilde og det mest brutale, der findes på 2 PT. Eller ikke nok, det er det i hvert fald på papir. Nu har jeg jo så været med onboard sammen med den nye ZX10. Og som I kan se, så er den ikke langsom. Det havde vi selvfølgelig heller ikke forventet. En 1000 kubik moderne motorcykel, den skal selvfølgelig være hurtig. Ellers så skuffer den. Og der er jo ikke nogen af de nye 1000 kubikker, der er langsomme. Så det, der er vigtigst med en 1000 kubikker i dag, det er, om man kan få afleveret tingene. Det vil sige, at man kan bruge dem. Det er det aller vigtigste. Nogle af de ting, som imponerer mig mest ved ZX10'eren, det er, at man kan få lov at give så meget gas med så mange hestekræfter. Det vil sige, at man kommer ikke galt af sted. Det her traction control, det virker. Jeg har virkelig givet gas ud af nogle sving, og I vil også kunne se, hvis I kigger ordentligt efter på videoen, der kan I se, at den her traction control mode, ja, den slår ud en gang imellem. Det er simpelthen, fordi den går ind og hjælper ud af svingene. Så siger den, hey, det her det går for stærkt, lige om lidt, så skrider du, lille ven. Jeg hjælper lige, og det virker altså. Og når vi nu har rejst så langt for at prøve verdens absolut vildeste motorcykel, så vil vi naturligvis ikke snyde jer for en omgang. Og det her, det er altså fascinerende, at man kan styre 210 hestekræfter så nemt. Det er helt vanvittigt mange kræfter. Det vil altså svare til, at en almindelig personbil, en almindelig familiebil, skulle have et sted mellem 1000 og 1500 hestekræfter, hvis den skulle have den samme styrke som den her motorcykel. Og det er altså ligesom at køre et computerspil. Det er bare at dreje helt om på gashåndtaget. Man bliver ikke sendt af asfalten. Det er altså det, der er så fascinerende, at man har magtet at bygge en motorcykel med så mange kræfter, som stadigvæk er styrbar for flertallet. Voldsomt imponerende. Og husk så lige data. Så er det en moderne ZX10 Ninja som den her. Den accelererer sig fra 0 til 250 km/t på cirka 10 sekunder. Det er altså den samme tid, som en moderne GT-bil skal bruge for at ramme 100. Altså når GT-bilen kører 100, så er den har nået 250 km/t. Det er voldsomt. Men det betyder ikke, at den ikke kan køre hurtigt på toppen heller ikke. Den kan sagtens køre et pænt stykke over 300 km/t. Sådan en som den her, den kan køre cirka 320 km/t, hvis man putter sig godt bag vindskærmen. Og det når den altså på en 1500-1600 meter. Det her, det er så voldsomt og så brutalt, og alligevel imponerende, at det kan køre sådan.